I denne video skal vi beskæftige os med, hvordan man i gamle dage forsøgte at forklare nogle af de astronomiske observationer, vi har kigget på indtil videre. Bare lige for at opsummere, så har vi altså kigget på solens, stjernernes, månens og planeternes bevægelser på himlen. De forklaringer, vi skal kigge på, de stammer fra to grækere, en der hedder Aristoteles og en mindre kendt en, som hedder Ptolemæus. Og de er jo begge to gamle grækere. Og de gamle grækere, nogle af dem i hvert fald, havde en forkærlighed for det perfekte og geometri. De var virkelig glade for den del af matematikken, som beskæftiger sig med geometriske former, fordi nogle af dem havde en idé om, at når man beskæftigede sig med geometri, så beskæftigede man sig ligesom med en mere perfekt verden. Når vi her på jorden tegner for eksempel en cirkel, så vil det altid være en approksimation, eller en dårlig efterligning af en perfekt cirkel, som man ligesom kan tænke sig til. Og nogle af de gamle grækere, de havde altså en idé om, at det var mere værd at beskæftige sig med den her perfekte verden, som man beskæftiger sig med inden for geometri. Og det inspirerede det påvirkede deres verdenssyn. Og det skal vi se på lige nu. Hvis vi tager fast i den første gamle græker, som vi gerne vil kigge på, Aristoteles, så hans forklaring af solsystemet, den ser sådan her ud. I midten, der har vi vores jord, og jorden, den er ubevægelig, og den står mere eller mindre stille. Og rundt, eller ikke mere eller mindre stille, den står stille, og rundt om jorden, der bevæger de her himmelske objekter sig. De her himmelske objekter, de sidder fast på nogle krystalliske kugler, det er dem vi kan sådan se illustreret herover. Og de her krystalliske, de er gennemsigtige, grund til at vi kan se de ting, der ligger længere ud. Og de her perfekte sfæriske kugler, de drejer rundt om jorden med sådan en konstant hastighed. Og den rækkefølge, de kommer i, det er, at vi først har månen, Merkur og Venus, så har vi solen, og så kommer de planeter, som ligger længere væk i solen, Mars, Jupiter og Saturn, og aller yderst, der har vi alle stjernerne, som sidder fast på den yderste sfæriske kugle. I det aristoteliske verdensbillede, der er universet også delt op i verden omkring jorden, hvor det her mennesker bor, og det er den uperfekte verden, hvor ting er foranderlige, og så har vi den himmelske verden, månen og så derudad, hvor alting er perfekt og foranderligt og evigt. Men den her verdensmodel, den løber hurtigt ind i nogle problemer, fordi hvis alle de her planeter, de drejer rundt om jorden fra vest mod øst, altså i en østlig retning, jamen hvordan kan man så forklare, at Mars her indimellem laver det vi kalder for retrograd bevægelse, som vi kiggede på i den sidste video, hvor altså Mars for det meste bevæger sig i en østlig retning, men indimellem så, hvis man følger den hen over lang tid, så kan man se, at den laver sådan en sløjfeagtig bevægelse, hvor den i noget tid bevæger sig mod vest. Det er den retrograd bevægelse, indtil den til sidst vender om og igen bevæger sig mod øst. Det kan Aristoteles' model ikke forklare, hvis de her planeter altid drejer rundt i den samme retning. Fordi så vil man aldrig kunne se det her. Det er altså et problem. Men det er ikke et problem, man ikke kan løse. En af dem, der prøver at løse det, det er en græsk astronom, som hedder Ptolemæus. Og det han finder frem til, det er bare, at der skal bare nogle flere cirkler til. Og det han konkret gør, det er, at han tilføjer en ekstra cirkel. Så planeterne, Aristoteles, han ville jo gerne have, at de skulle være på de her cirkler, som vi har tegnet her, som man hos Ptolemæus kalder for deferenter. Men Ptolemæus siger, at det er ikke der planeterne er. Planeterne, de befinder sig på nogle mindre cirkler, som man kalder for epicykler. Og det er centrummet af epicyklerne, som ligger på de her deferenter.
Så planeterne er altså ikke på de her store cirkler, men planeterne de befinder sig på nogle mindre cirkler, som man kalder for epicykler, og de her epicykler, de befinder sig så på differenterne. Og planeterne bevæger sig så rundt om de her epicykler her. Og den samlede bevægelse rundt om epicyklerne, mens epicyklerne bevæger sig rundt om differenterne, kan forklare, hvordan det er, at man nogle gange ser den retrograde bevægelse. Det vil vi lige se her. Herovre. Her der kan vi se Jorden i midten. Vi kan se solen, som bevæger sig rundt i sin cirkel, og så kan vi se Mars. Mars den befinder sig på en epicykel, som er den her store cirkel her, og den store cirkel, den bevæger sig på den her different cirkel, som er den her cirkel herovre. Og så kan vi se, at for det meste, så bevæger planeten sig mod øst, altså Mars den bevæger sig i den her retning. Men indimellem, når Mars når sådan ind i den del af epicyklen, som vender ind mod os, så vil vi se, at det ser ud som om Mars bevæger sig mod, hvis vi kigger på Jorden, ja, så kan vi se, at Mars i et øjeblik vil se ud som om den bevæger sig i den modsatte retning. Vi kan se den her sløjfebevægelse lige nu. Og de her epicykler, de kan altså forklare den retrograde bevægelse, som Aristoteles verdensbillede ikke kan forklare. Vi skal lige gå tilbage. Ja. Yes. En anden del En anden central del i Ptolemæus' verdensbillede, det er, at Jorden den ikke befinder sig i centrum af de her cirkler. Derimod så befinder Jorden sig lidt ved siden af centrum af de her cirkler. Den befinder sig på den anden side af et punkt, som man kalder for en ekvivalent. Og det her punkt, det er særligt, fordi hvis man befinder sig i det her punkt, ekvivalenten, og kigger ud på centrum af den her epicykel herover, så vil det se ud som om, at centrum af epicyklen bevæger sig med den perfekte uniforme, eller den samme hastighed hele vejen rundt. Det er altså et levn fra Aristoteles verdensbillede, vi ser her. Ptolemæus han finder på alt det her omkring år 150, altså 150 år efter Jesus han blev født. Og den her verdensmodel, den er super succesfuld og er den dominerende verdensmodel i omkring 1500 år. Indtil man begynder at kunne lave bedre observationer og så se, at der er et eller andet, der ikke stemmer. En af de ting, der ikke helt stemmer, det er Galileos observationer af Venus. Fordi i den her ptolemæiske verdensbillede, hvis man kigger på Venus, så vil Venus den vil have forskellige faser, ligesom månen har forskellige faser. Nogle gange har vi nymåne, andre gange har vi fuldmåne. Men hvis vi kigger på, hvad det er for nogle faser, der er mulige for Venus at have, set fra Jorden i det her ptolemæiske verdensbillede, så kan vi se, at Venus indimellem, så vil der være tale om det, der svarer til en nymåne. Det er for eksempel her. Der vil vi ikke kunne se nogle sider af Venus lyst op. Og så vil Venus være tiltagende i noget tid. Men hvor månen så bevæger sig hen til en fase, hvor vi har fuldmåne, hvor hele månen er oplyst, så kan vi se, at i den ptolemæiske verdensmodel, så vil det ikke ske, fordi vi så går hen til en ny, det der svarer til en ny måne, altså en ny Venus, hvor der ikke er nogen dele af Venus, som er lyst op her fra Jorden. Så i det ptolemæiske verdensbillede, så vil det aldrig være muligt at observere hele den del af Venus' overflade, som vender ind mod os, og kunne se, at hele den her er oplyst af solens lys. Og det er altså et problem, som man først opdager 1500 år sådan cirka senere. Ja.